Vi byder velkommen til grammatikanalyse. Kære første B og andre AP-interesserede. I dag skal vi lære om subjektsprædikat. Prædikat er et udsagn om et subjekt, for eksempel. Nu har jeg tegnet et kryds. Vi siger noget om subjektet. Derfor sætter vi en cirkel rundt om krydset. Sådan kan du huske tegnet for subjektsprædikat. Vi har nogle sætninger, som vi skal analysere. Start med at finde verballeddet. Tegnet for verballeddet er en cirkel, eller som vi siger, bolle. Vi sætter bolle under er. Esther er læge. Det er første del af sætningen. Vi sætter kryds under Esther, for Esther er subjekt. Hvad er Esther? Esther er læge. Vi konkluderer, at læge er subjektsprædikat. Og er et bindeord, som ligestiller første sætning og anden sætning. Vi sætter en vandret pil under bindeord, som er ligestillende. Du kan læse i bogen, at ligestillende bindeord også hedder parataktiske konjunktioner. Det vil jeg gentage mange gange. Du kan huske det på, at en vandret pil er udtryk for et ligestillet forhold, hvorimod en lodret pil er udtryk for et ulige forhold. Mere om det senere. Oluf er sælger, står der. Find verballeddet i sætningen Oluf er sælger. Vi sætter bolle under verballeddet er. Vi sætter kryds under subjektet Oluf. Hvad er Oluf? Oluf er sælger. Sælger er et prædikat, der knytter sig til subjektet, altså er det subjektsprædikat. Vi sætter en form for lighedstegn mellem Oluf og sælger og Esther og læge. Vi går nu videre med sætning 2. For at variere øvelsen lidt, får du nu pænere tegn i en ny farve. Denne gang er tegnene blå. I sætning 2 er der tale om et subjekt i flertal, men som sædvanligt starter vi med at finde verballeddet. Kan du finde verballeddet? Sæt bolle under verballeddet. Vi er nu gået videre med sætning 2. I kan se, jeg har allerede skrevet verballedtegnet under hedder og kryds under de. Hvad er det nu, vi kalder denne del af sætningen, som udgøres af verballed og subjekt? Den her. Vi plejer at sætte sådan en oval udenom. Ja, det er rigtigt. Det hedder nemlig nexus. Subjektet i den her sætning, det er flertal. De hedder Olsen. Der er flere, der hedder Olsen. Olsen, hvad er det for et led? Tænk dig godt om. Det er rigtigt. Dette led siger noget om subjektet de, som jo står i flertal. Der er flere, der hedder Olsen. Det er et subjektsprædikat. Hvad gør vi med ordene til efternavn? Det lille ord til tilhører ordklassen præpositioner. Vi kan skrive et lille p. På dansk hedder det forholdsord. Og de udtrykker altid et forhold til et substantiv. Her hedder de Olsen til efternavn. Og ja, ganske rigtigt, vi sætter en bølgestreg under. Og jeg kan finde på at spørge dig, er det tid, sted eller måde? Og vi må konkludere, at det er en meget lokal form for sted.
grænsende til måde, til efternavn. Vi går nu til anden helsætning efter komma. Der står, de er meget søde. Find først nexus. Jeg har lige ryddet lidt op og lavet noget på forhånd, som de siger i tv-køkkenet. Jeg har skrevet verballed, altså bolle, under er, de er, og kryds under de, subjekt. Hvad kalder vi den her del af sætningen? Ja, det er rigtigt. Vi kan sætte en form for oval rundt om det, og vi kalder det nexus. Det kan staves både med K og med X.